Du kender det godt. Du er træt af ting, der fylder. Og hvem kender ikke flyttesituationen, hvor det kun er dig, der dukker op? Eller hvad med børnenes yndlingsbadedyr, som aldrig kommer med til stranden, fordi de ikke kan flyttes? Eller hvad med de dårlige vinkler på dit fjernsyn, som ikke kan drejes, så du ikke kan se noget? Men nu er det slut. TV-Bixen præsenterer det nye tyske vidunderfænomen Move Easy Make It Dock. Det er det helt unikke fænomen sprays blot på den tyngde, der ønskes flyttet, og med et bliver denne forvandlet til en dybfrossen and lige til at flytte. Move Easy Make It Dock er i mere end 15 år blevet brugt af bedemænd, falkredere og pædagogerne på julemærkehjemmet. Prøv her, jeg har også, der er sådan mange gange, hvor mine kammerater ringer godt der, fordi at, jeg har sådan en kassevogn, ikke? Så ringer det bare sådan noget, Hasseband, kan du lige komme hjælpe der, vi skal lige flytte lidt, ikke? Så kommer man ud, jeg, ikke? Så er jeg måske lige rimelig meget den eneste, der kommer, ikke? Så ham den anden der, han har sådan måske sådan plaster på, ikke? Fordi han har skravet sig på noget, ikke? Prøv lige her, ikke? Så skal jeg bare flytte hele lortet selv, ikke? Hvis man lige har lavet en ydelse, og fyren falder i søvn bagefter, så er det jo ikke alle sammen, der kan flytte, hvis han er på den flotte side af de 400 kubikmeter. Når jeg nede køber stort ind, det gør jeg jo gerne et par gange om måneden i Bilka. Så der skal jo en del flasker. Jeg ved ikke, om det er en del flasker, men der skal der i hvert fald noget med hjem. Til den fantastiske pris af 499,95 rigsdaler bat, kan du nu erhverve dig Move Easy Make It Dock. Så ring nu. Tilbuddet gælder kun, så længe lager haves. Der er bare sådan, du, så nogle gange så ringer en af drengene, og siger han på at lade hasse. Jeg har lige købt sådan en ny motorblok, gør. Han har sådan 33 der. Hyggeligt, kom hjælp med at flytte, ikke? Jo, jo. Og hvem kommer med? Jamen, så siger alle mulige navne, gør. Der kommer alle mulige perler og sådan noget der. Michael og sådan der, Bix og Bax og alle mulige kommer. Og sådan med der, og Tortentvillingerne kommer også og sådan der. Det er svært at have 15, at, jamen det er 15, men det. Der er nogle stykker, flasker vodka, men det er svært at have med hjem i bussen. Nå, men jeg spørger sådan, hvornår kommer de andre så sådan noget? De kunne ikke lige komme alligevel, ikke? De skulle lige se sådan en film eller noget, ikke? Og bare den her spray med, ikke? Så kunne jeg bare have kørt der min mors lille Suzuki der. Og hvis man så har de flasker, eller hvad man nu, hvis man har lidt mag med hjem, så giver man bare lige en pss, og så bliver den til en anden. Ringer de nu, får de ud over Move Easy Make It Dock, den helt specielle TV-Bix, Bottle of Wine, Missang på Teil, Chatox, plus The Pairs of Glasses og den helt nye mode, Home Piercing 2002. Så ring nu. Hvis det var, så fik jeg gerne dunket skambenet op mellem skulderbladene for at få råd til det her sæt. For fuck, det er bare kanon. Tusind tak for det med anden, der hvor man kan flytte ting. Og så ellers for the bottle of wine med Chatox. Det vil glæde, det er en fin væsk. Fedt. Make it up der. Du skal ikke bruge det som mundspray. TV